Halløj alle sammen. Ja, i dag vil jeg ud og se om jeg kan finde Alex gameplay. Og nu skal jeg lige se om den kan se mig, det kan man nu. Jeg vil se om jeg kan finde Alex gameplay og måske Bjørn. Men først der skal jeg over til en af mine gode venner, som siger han har set dem. Og så skal vi se hans billede, hvor han står ved siden af Alex gameplay, eller hvad han gør. Så ja, lad os gå over og se det. Også. Ja, nu er vi på vej over mod bjergen. Ikke også, Magnus? Jo. Ja, det bliver fedt. Så skal vi have et billede med ham. Ja, hvis vi finder ham. Ja, hvis vi finder ham selvfølgelig. Så har jeg også lige set det billede med dig og Alex. Ja. Ja. Jeg regner, smider du det på Facebook, eller hvad gør du? Jeg tror bare, jeg smider det på Facebook. Ja. Ellers så kan du sende det til mig over Skype, og så kan jeg smide det på min offentlige, hvis du ikke har noget mod det. Nej. Jo, så kan man jo se det derindefra med dig, Alex gameplay. Jeg er jo 100 på... Ja, bare gå med på Facebook. Jeg er 100 om, at Alex han er en voksen mand. Altså, det der... shit. Jeg trækker lige min kigge. Jeg er 100 på, at Alex han er en voksen mand, hvor Magnus han så siger, at... nej, han er bare teenager. Bare teenager. Jeg ved ikke, om jeg har også mødt Gex. Har du mødt Gex i Grenaa? Nej. Okay, det kunne sgu være fedt. Ja, du har mødt Gex i England. Du har fucking mødt mange YouTubere. Jeg har aldrig set en populær YouTuber i hele mit liv. Jo, jeg har set mig selv. Men jeg vil ikke sige, at jeg er populær på den tilstand. Ja, jeg mener, det er 273. Det går sgu da godt. Ja, okay. Det kunne selvfølgelig have gået langt bedre, men skid nu på det. Gud herre bevares, det er svært at optage, mens jeg går og hører her. Du skal nok redigere det. Bare roligt, det bliver snart redigeret det hele. Det er så meget redigeret, at du ikke engang når at sige et ord. Laver det i længe party derinde? Ja, det er inde dernede. Der er noget nede. Ej, det er fedt. Der. Og så er det... Jamen, kan det så ikke også tænkes, at Gibocraft er der? Det er sgu godt. Gibocraft, det er da kun Benjamin nu, er det ikke? Jo. Nej, det var fodbold. Ja, okay. Prøv at se den der er bare en, der skyder langt, og så er der bare en, der skyder. Ja, så er der en, der sprøjter hårdt. Hvilken kanal er det, Anders? 3000 eller hvad? Ja, det er det. Ja, det er den her video er på. Det er der, hvor folk de ser den lige nu. Eller dem, der ser den. Dem, der gider at se den. De 1 million, der snart ser den, er okay. Fuck, det kunne være fedt, hvis jeg er allerede under 1 million i dag. Rundt 1 million... Nej, ved du hvad, det tror jeg aldrig, der kommer til at ske. Jo, visninger i alt kan det godt tænkes på alle mine videoer. Men måske ikke bare på én. Det kunne også være en eller anden ismærke eller et eller andet specielt. Ja. Så skulle det være fordi vi så Gustav holde en party her. Jeg tror jeg skulle det. Hallo. Så en masse af sanger for eksempel som Gustav og Abel og dem der var her, det kunne være fedt. Er det ikke derinde i det gule hus der de er? Grenaa. Dem der, de røde? Nej, det er der. Se der Gustav. Det er derinde. Der sidder mange gamer, og de sidder der og laver på hele tiden. Her til 14 til 10. Ja, jeg finder helt bare igennem. Det er ekstra. Det ved jeg heller ikke. Er det derinde i det grå? Så jeg er bare igennem. Er det det grå, de sidder i? De sidder inde. Dem der? Jeg ved sgu ikke. Du kan nok ikke filme. Ej, det tror jeg heller ikke. Ja, hallo, Magnus. Ja. Nu får jeg lige hurtigt her noget cykelsti. Hallo, Magnus, kan du fortælle dem, hvor vi skal til at hen nu? På McDonald's. Nemlig. Og kan du fortælle, hvorfor? Fordi der er alle gamere. Ja, der er der mange gamere. Ja, de sidder bare og æder. Æder. De spiser sig tykke. De bliver drogfede. Forstår du, hvad jeg mener, Bjørn, hvis du ser den her video? Hvad mener? Ja. Hvis vi møder ham. Ja. Hallo, ved du hvad? Hvis vi møder ham, så tror jeg vil spamme-klikke mine billeder. Så sygt meget, at hele min foto og mappe bliver spammet. Bare kom. Bare du. Og det er godt, fordi det er også bag, så kan jeg ikke blive sådan lort. Hvad?
Ja, jamen, kan de være andet end over på McDonald's? Ja, der var Alex Gameplay også. Næste øen. Nu er vi her. Nej, Magnus, vi skal til at vente. Jeg skal bare herover. Så fuck dig. Ja, tak for lorten, Magnus, han er bare spademand. Prøv at se, Magnus, han er bare spademand. Magnus, han er bare spademand. Ikke også, Magnus? Du er bare spademand. Ja, spademand. Ikke, mand. Tidsbøgmand. Tidsmand. Du er tidsmand. Så skal vi til at have... Hvorfor? Ja, okay. Hør de det? Der er ikke nogen lås. Ja, hallo, vi har også lige fundet Bjørn, mig og Magnus. Ikke også, Magnus? Og så, jo, det er det sgu da dig, ikke også, Bjørn? Nej, det er ikke mig, det er ham. Det er ham, det er ham. Hallo, han er faktisk All-Star, har ikke set hans nye video. Ja, han er så sej. Hvad? Kan du lave et trick på det der? Ja, hallo, Magnus. Magnus, nu skal du lige vise. Magnus, vis mig, Bjørn, du kan lave et trick. Jeg kan godt. Kom nu. Okay, vil du lave et trick på det der? Jeg kan lidt. Hey, så filmer jeg det. Det er talent, Thor. Kom så, Thor. Jeg kommer. Ja, jeg må prøve. Det skal jeg se. Ej, det er fint. Det kan godt være, det er helt skævt. Hallo, Bjørn, vi har også skrevet til det, da det var, vi sad på McDonald's, hvor det var, du var henne. Det kan jeg godt. Gør det ordentligt. Nå, helvede, Thor. Der er ikke noget talent over det der. Han er sgu da sej, det må du sgu da give mig, ikke også, Bjørn? Ja, tak. Ja. Hallo, Magnus kan bedre end det der. Har du gjort det på? Hvad så, Tornado Thor, blev du bedst? Kun Tornado Thor, talent Thor. Ja, hallo. Jeg kan også godt, jeg kan bare ikke. Han var sgu da sej. Ja, det kan jeg også. Hvorfor er det skæv? Hvad har du lavet med den? Han så er det Bjørn, kom så. For helvede, det gjorde den til dig. Du er fandme også en torsk, du har. Men han er da bare badass. Så du kan også noget? Jeg kan faktisk godt, jeg kan bare ikke lide på det der. Jeg kan bare ikke lide nu. Jamen, jeg kan ikke. Jeg kan bare ikke lide nu. Kom nu. Jeg kan rent faktisk godt. Kom nu. Jeg har set en anden nummer. Kom nu, alle kigger. Næsten. Ja, jeg kan det. Nu skal jeg vise godt, at det er pisse. Bjørn, han er bare badass. Ja, jeg skal lige låne Sigurds sko, så kan jeg godt. Nej, det kan jeg ikke, det her. Det må være dine sutter. Du baghjul. Jeg kan ikke op her. Det er der, hvor det er, du så mister balancen, og så falder du. Se hvad jeg sagde. Jeg greb den på dig. Jeg sparer dig lige dårligt at kigge bare. Fordi ellers så... Du må ikke kigge bare. Ja, Altså, det er mennesket. Bare lige prøve en gang, nu har jeg lige fået sko. Ja, hallo. Nu har jeg lige fået sko på. Altså, jeg fatter ikke... Hvad er det egentlig, I laver i Greno, Bjørn? Ikke en skid. Så jeg er bare for game, eller hvad? Jeg så det Tornado Thor. Det så jeg ikke. Nå, og på en fod, Thor. Det er talent, det der. Det er talent, Thor. Kan du så også lige hoppe en halv omgang? Sej nok. Jeg fatter egentlig ikke, hvad jeg ser, Bjørn. Nej, det gør jeg heller ikke. Han er bare sådan en sabok. Prøv at se på ham. Du er selv med i nogle videoer, din idiot. Hvad er det, Bjørn? Jeg følger ikke så meget med i YouTube. Jeg optager selv nemlig. Nej, men hvad er det, du optager at spille? Ikke en skid. Han optager McD Gameplay. McD Gameplay. Hallo, jeg så også godt den der, hvor det var, I kvælte jer selv i spaghetti eller sådan noget. Nå, ja, det er der, hvor Tosse, han trækker spaghetti ud igennem. Det er Tosse Tony. Det er Tosse Tony. Som en tag. Og så skal vi også vække ham, så der kommer nogle videoer, hvor vi skal vække vores ven der sammen med ham Tossen derovre. Hallo, så køl vand i hovedet af ham. Det har vi gjort for mange gange allerede. Den virker jo ikke så godt. Han nåede der engang af det. Nej, det er det værd. Det er sjovt, det med isterning. Det var den med isterning. Jeg har jo lavet den der, hvor man tager en isterning, så putter salt. Her. Nej, vi putter bare isterning. Ved du hvad, den tror jeg, du vil få mange views. Bare på ryggen af ham, mens han sov. Men det er sjovt, fordi han læser over. Ja. Først så basker han den lige væk, så ligger han maven om på den. Vi ser noget, der giver mange visninger. Ja. Vi ser noget, der giver mange visninger. Fuck, Magnus, hvad synes du så?
Nu går vi lige over skyggen. Hallo Magnus. Ja. Du skal lige sige, hvordan var det for dig at møde Bjørn? Standard procedure. Ja, det var bare sådan swag. Ja, det er sådan lidt GMGP, som jeg ikke har. Ej, fuck, hallo, det var fucking fedt. Hvad hedder det? Vi mødte sådan Bjørn og hans venner og sådan noget. Og vi bruger stadig ret noget af dagen på at se, om vi kan finde Alex. Ham kunne det også være fedt at møde. Kunne det ikke? Hvor tror du han er, siger du? Så jeg kom så, Magnus. Hvis lyden er dårlig, så må I sgu undskylde det. Ja, de kommer bare alle sammen ud. Hallo, Magnus, du må sgu da ikke køre dig ind. Ja, det var sgu da sådan. Det Djurslands 3D College. Og mig som ligner en idiot med et kamera. Synes du ikke? Jeg ligner en idiot med et kamera. Hallo. Alle dem jeg kan se, alle dem jeg har set, vi har mødt dem. Hvad er det ikke? Red Tiger Folken eller sådan noget? Ham der, jeg kan i hvert fald sige, at de var sindssygt seje, dem vi så. Synes du ikke? Det er sgu da fedt at møde sådan nogen. Så har vi også videoer med det. Kig lige her, Magnus. Ja. For mig det er det standard. Og så sige hej til måde i år, fordi der lige kom en ølflaske. Det regner. Den bevæger sig. Ja, nu har vi også lige fundet Alex, ikke også, Magnus? Han står lige derovre. Det er bare totalt skjulkamera. Ja. Men vi skal også have et billede med ham. Eller det skal jeg. Ja. Ja, så er de her PS3 og alt sådan noget. Ja, det ser da hyggeligt ud. Ja, og så har vi der på Jenny. Ja, Dors. Toilet. Ja. Der har været her. Hvem har været til han? Det er Jonas, en af der udenfor, og så er den Søren, men han er... Ja, okay, og det er så herinde du er, eller hvad? Det er han her, hvor jeg står lige der hvor der er mest rodet. Ja. Og der sidder Nikolaj, som er udenfor. Ja. Og så sidder jeg lige og spiller chapter for. Ja. Og så laver vi lektier her, vi spiller her, og så går vi i skole dernede. Ja. Og så har I så en kæmpe fladskærm og sådan noget. Ja, det var en Nikolaj her med. Det er sgu fladskærm. Det er sgu da et fedt sted, I har her. Det er okay. Hvad er det her for en slags støvsug? Ingen idé. Det er bare sådan en overdrevet en. Skateboard, det er Nikolaj. Ja, okay. Han skater en gang med. Ja. Nu det? Ja. Men det er et lille sted, men et hyggeligt sted. Ja, det kan jeg tro. Man kan se gamer alle sammen. Ja, det er i hvert fald fælles interesse alle sammen, vil jeg sige. Så Magnus, så fik vi optaget det. Hvad? Ja, nu har vi set Alex. Så ja, Magnus, det var vores jagt på to YouTubere. Ja, så fik vi set de seje YouTubere. Ja. I hvert fald 2 af dem, der er mange endnu. Vi for eksempel Cool Express. En af dem, det er... Hvad hedder han nu? Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Jeg kan heller ikke huske. En af Nå, dem. skide være med det. Vi har set Bjergen, og vi har set Alex Gameplayer. Eller Alex Gameplays. Han havde et eller andet med Alex 3-4 eller en game. Ja, Alex G4M. Ja, der er, ved du hvad, det gider jeg ikke at sige. Der er link til hans kanal i beskrivelsen, og det er der også til Bjergens. Tak til alle jer, der stod med. Og jeg håber seriøst, det nåede videoen. Fordi jeg nåede den i hvert fald. Gjorde du ikke også, Magnus? Jo. Ja. Så, men ja, det var mig og Magnus' første video, hvor det er, vi har været rundt og se YouTuber. Og Magnus, du har jo faktisk også mødt GXP Gaming. Ja. Yeah. Skal vi også smide hans link dernede? Ja. Og hvis Bjørn han ser den her video, så må du gerne lige hurtigt skrive, hvad ham der din ven hedder, ham i den røde trøje, ham der Reddit eller andet. Ja, fordi hans navn, det skal der også være nede i beskrivelsen. Ja. Så, men ja, alle sammen, tak fordi I så med. Vi ses. Ja, du skal jo sige noget, ikke også? Ja, ses.
Hej.